Klods Hans. Et eventyr af H.C. Andersen, læst op med figurer fra Drengene fra Angora. De medvirkende er Jan Krabbe som fortælleren, Henning Primdal som den ene bror, Lars Allan Bavnsbøl som den anden bror, Bobby Olsen som Klods Hans, livsstilsekspert Bukke som deres far og Kåre som prinsessen. Ude på landet var der en gammel gård, og i den var der en gammel herremand, som havde 2 sønner, der var så vittige, at det halve var nok. De ville fri til kongens datter, og det turde de, for hun havde ladet kun gøre, at hun ville tage til mand, den hun fandt bedst kunne tale for sig. De 2 forberedte sig nu i 8 dage, og det var den længste tid, de havde til det. Men det var også nok, for de havde forkundskaber, og de er nyttige. Den ene kunne udenad hele det latinske leksikon og byens avis for 3 år, og det er både forfra og bagfra. Den anden havde gjort sig bekendt med alle lavsartiklerne og hvad hver oldermand måtte vide. Så kunne han tale med staten, mente han. Dernæst forstod han også at brodere seler, for han var fin og fingernem. Jeg får kongedatteren, sagde de begge 2, og så gav deres fader dem hver en dejlig hest. Han, som kunne leksikonet og aviserne, fik en kulsort, og han, som var oldermandsklog og broderede, fik en mælkehvid. Og så smurte de sig i mundvigene med levertran, for at de kunne blive mere smidige. Alle tjenestefolkene var nede i gården for at se dem stige til hest. I det samme kom den 3. broder, for der var 3, men der var ingen, der regnede ham med som broder, for han havde ikke sådan lærdom som de 2, og ham kaldte de bare Klods Hans. Hvor skal I hen, siden I er i statstøjet? Spurgte han. Til Hove for at snakke kongedatteren til. Har du ikke hørt, hvad trummen går om over hele landet? Og så fortalte de ham det. Hele den, så må jeg nok med, sagde Klods Hans, og brødrene lå af ham og red afsted. Fader, lad mig få en hest, råbte Klods Hans. Jeg får sådan en lyst til at gifte mig. Tag hun mig, så tager hun mig. Og tager hun mig ikke, så tager jeg hende alligevel. Det er noget snak, sagde faderen. der giver ingen hest. Du kan jo ikke tale. Nej, brødrene, det er statskæle. Må jeg ingen hest få? sagde Klods Hans. Så tager jeg gedebukken. Den er min egen, og den kan godt bære mig. Og så satte han sig skrevs over gedebukken, stak sin hæle i siden på den og for afsted hen ad landevejen. Hui, hvor det gik, Her kommer jeg, sagde Klods Hans, og så sang han så, at det skimrede efter. Men brødrene red ganske stille forud. De talte ikke et ord. De måtte tænke over på alle de gode indfald, de ville komme med, for det skulle nu være så udspekuleret. Halløj, Råbte Klods Hans, her kommer jeg. Se hvad jeg fandt på landevejen. og så viste han dem en død krage, han havde fundet. Klods, Sagde de. hvad vil du med den? Den vil jeg forære til kongedatteren. Ja, gør du det? Sagde de. Lå og red videre. Halløj, her kommer jeg. Se hvad jeg nu har fundet. Det finder man ikke hver dag på landevejen. Og brødrene vendte om igen for at se, hvad det var. Klods, Sagde de. det er jo en gammel træsko, som overstykket er gået af. Skal kongedatteren også have den? Det skal hun. Sagde Klods Hans. Og brødrene lå, og de red, og de kom langt forud. Halløj, her er jeg. Råbte Klods Hans. Nej, nu bliver det værre og værre. Halløj, det er mageløst. Hvad har du nu fundet? Sagde brødrene. Sagde Klods Hans. Det er ikke til at tale om. Hvor vil hun blive glad, kongedatteren? Sagde brødrene. Det er jo pluder, der er kastet lige op på grøften. Ja, det er det. Sagde Klods Hans. Og det er den fineste slags. Man kan ikke holde på den. Og så fyldte han lommen. Men brødrene red alt, hvad tøjet kunne holde. Og så kom de en hel time forud og holdt ved byens port. Og der fik frierne nummer, eftersom de kom og blev sat i række. 6 i hvert geled.
og så tæt, at de ikke kunne røre armene. Og det var nu meget godt, for ellers havde de sprættet rygstykkerne op på hverandre, bare fordi den ene stod foran den anden. Alle landets øvrige indvående stod rundt om slottet, lige op til vinduerne, for at se kongedatteren tage imod frierne. Og ligesom en af dem kom ind i stuen, slog talegaven klik for ham. Du er af. Sagde kongedatteren. Væk. Nu kom den af brødrene, som kunne leksikonet, men det havde han rent glemt ved at stå i række, og gulvet knirkede, og loftet var af spejlglas, så at han så sig selv på hovedet, og ved hvert vindue stod 3 skrivere og en holdermand, der hver skrev op alt, hvad der blev sagt, at det straks kunne komme i avisen og sælges for 2 skilling på hjørnet. Det var frygteligt, og så havde de fyret sådan i kakkelovnen, at den var rød i tromlen. Det er en svær varme herinde, sagde frieren. Det er fordi min fader i dag steger hanekyllinger, sagde kongedatteren. Bæh. Der stod han. Den tale havde han ikke ventet. Ikke et ord vidste han at sige, for noget morsomt ville han have sagt. Bæh. Du er ikke, sagde kongedatteren. væk. Og så måtte han afsted. Nu kom den anden broder. Hold på færdighed, sagde han. ja, vi steger hanekyllinger i dag. Sagde kongedatteren. Hvad? Sagde han, og alle skrivende skrev. Hvad? Du er af, sagde kongedatteren. væk. Nu kom Klods Hans. Han red på gedebukken lige ind i stuen. Det var da en klone, Sagde han. Det er fordi jeg steger hanekyllinger. Sagde kongedatteren. Det var jo rart, det. Sagde Klods Hans. Så kan jeg vel få en kravestik. Det kan de meget godt. Sagde kongedatteren. Men har de noget at stege den i, for jeg har hverken pot eller panden. Men det har jeg. Sagde Klods Hans. Her er kogetøj med tindkrampe. Og så trak han den gamle træsko frem og satte kraven midt i den. Det er til et helt måltid. Sagde kongedatteren. Men hvor får vi døbelse fra? Den har jeg i lommen. Sagde Klods Hans. Jeg har så meget, jeg kan spille af det. Og så hældte han lidt pluder i lommen. Det kan jeg lide. Sagde kongedatteren. Du kan da svare, og du kan tale, og der vil jeg have til mand. Men ved du, at hvert ord vi siger og har sagt, skrives op og kommer i morgen i avisen. Ved hvert vindue ser du stå 3 skriver og en gammel holdermand. Og holdermanden er den værste, for han kan ikke forstå. Og det sagde hun nu for at gøre ham bange. Og alle skriverne vrinskede og slog en blækklat på gulvet. Det er nok herskabet. Sagde Klods Hans. Så må jeg give oldermanden det bedste. Og så vendte han sine lommer og gav ham pludret i ansigtet. Det var fint. Sagde kongedatteren. Det kunne jeg ikke have gjort, men jeg skal nok lære det. Og så blev Klods Hans konge, fik en kone og en krone og sad på en trone. Og det har vi ud af oldermandens avis. Og den er ikke til at stole på.